Til Jarler 10 Festivalen i Gellerup havde Syng fået arrangeret 4 af Thomas Budensjøns sange for kor. Vi spurgte Thomas, hvordan han oplevede projektet, og hvad han lægger vægt på i sin musik. For mig handler det jo rigtig meget om tekster, jeg synger, ikke? Altså, det er mest af alt. Det er jo meget omkring med ord, hvilke ord jeg bruger, og hvilken måde jeg ligesom får sunget mine ord. Og så det er vildt fedt det der med, at der bliver tilført noget andet til det, og sangene får et liv på en anden måde, end jeg normalt selv vil give dem, når jeg spiller alene. Og så kommer man også til jeg kommer til at tænke anderledes på ordene, der kommer i munden. Det er helt vildt fedt, at det er nogle andre, der har lavet arrangementerne. Fordi jeg sidder jo altid, når jeg skriver musik, så er det jo bare mig selv, der skriver og bestemmer single-handed alt, der foregår nærmest, ikke? Altså. Jeg tror, det særlige ved at synge med Thomas, det er, at vi er så opmærksomme på, hvad han gør. Altså, vi lytter virkelig, og omvendt, tror jeg. Og det kan man især mærke med Thomas, fordi han er så intuitiv. Han leger med musikken, og han leger med tempoet og med teksten. Jeg kunne jo rigtig godt lide arrangementet. Jeg fyrede også lidt noget af det. Nogle få steder, hvor jeg synes, at det blev lidt for meget. Det er jo meget omkring med ord, hvilke ord jeg bruger, og hvilken måde jeg ligesom får sunget mine ord. Og så var der nogle ting, jeg sådan, måske visse passager, hvor jeg synes, at det kommer til at overskygge, at man ikke kommer til at lytte på, hvad det er, der bliver sunget. Og det er vigtigt for mig, at det ligesom stadigvæk er sangen, der er i fokus altid. Der skete noget helt særligt, da Thomas kom ind og sagde lidt om sine sange, og om de tekster, han havde skrevet, og hvorfor han har skrevet dem. Michelle handler om ulykkelig kærlighed. Den gode gammeldags historie. Pige forlader dreng bliver ked af det, han skriver en sang.